Altså, jeg kan se, at du har fået en mail i onsdag fra en, der hedder Tanja, hvor hun skriver til dig, at udtalelserne vil blive sendt til Claus Bonnet, din advokat. Jeg ved ikke, hvor hun har skrevet det hen, men jeg har ikke... Altså, hvor har hun skrevet det til? Hun har svaret på den mail, du har sendt til os den 4. august. Jeg har ikke modtaget noget fra jer, og det altså heller ikke sagens kerne om, hvorvidt jeg modtager e-mails eller ikke modtager e-mails, men... det er jo sådan underordnet, men advokaten siger, at han ikke må udlevere det til mig, ikke? Ja, men det er et spørgsmål om, om vi kan gennemgå dem sammen. Jeg vil bare, altså, det er jo min ret som borger i det her samfund, statsborger ordentligt købet, at få noget aktindsigt, ikke? Ja, men det er fordi, det er en verserende straffesag, skal du huske på. Det er jo ikke en straffesag. Det er jo ikke en straffesag. Jeg ved ikke, hvorfor I... altså, det er en foranstaltning. Jeg er under behandling lige nu. Ja, men du har anket den dom, ikke? Er det ikke korrekt? Det har jeg ikke, nej. Det har du ikke. Altså, det her med journal... Har du ikke en anket dom? Ja, det er noget... Altså, det er noget helt andet. Jeg sidder her efter afgørelse fra byretten i juni 2022. Mm. Hvor jeg anker til landsretten, og landsretten i februar måned afviser og hvad skal vi sige, opretholder byretten til beslutning. Ikke? Okay. Og så bliver jeg jo så indlagt, hvis jeg lige må tale videre her, jeg bliver indlagt så i marts 2023, da min dom bliver aktiveret. Mm. Ja. Og gøre mine dokumenter og alle de her ting og sager som kryptiske, fordi nogen mener, at jeg har en verserende sag kørende. Det er noget, jeg har blevet ved med at gøre i de sidste 4 år, ikke? Som til sidst er endt med, at jeg er blevet sindssyg, ikke, af det her. Altså, jeg ved ikke, hvad nogen vil opnå. Men nej, der er ikke nogen sag, der er verserende. Det her, det omhandler, hvorvidt jeg kan få afprøvet min dom i retten og få ophævet min behandlingsdom som led i lægeudtalelse, der enten skal tale til eller imod, ikke? For eller imod. Men er vi to ikke enige om, du har en irriterende ankesag? Jamen, det har ikke noget med det her at gøre. Nej, men jeg spørger bare, om vi ikke er enige om det. Jeg er ikke enig med dig i noget som helst. Jeg er enig med dig i, at jeg har en behandlingsdom, som er blevet effektureret, ikke? Og det, jeg skal i retten med lige om lidt... Du ved. Det, jeg skal i retten med lige om lidt, det er efter retsplejelovens et eller andet omkring det der med at få afprøvet hver 6. måned, om man kan ophæve foranstaltningen. Mm. Ja, det er de akter, jeg har fået lægeudtalelser osv. Jeg har ikke fået lægeudtalelser for at finde ud af, om jeg skal dømmes yderligere. Nej, men det er jo ikke... Altså, stille og roligt spørger jeg dig bare, om nå, du ikke har en ankesag. Men hvad har det med sagen at gøre? Jeg ved ikke, hvad det er, I ruder rundt med. Altså, alle de her domme, I bliver ved med at kaste rundt med. Men det, altså, det er jo underordnet. Jeg kaster ikke rundt med noget. Eller nogen... Du har fået en dom i Københavns Byret, ikke også? Hvornår har jeg det? Og den er under anke. Ja, hvornår har jeg fået den dom? Den 6. december. 2023. Ej, 22. Nej, 2023. Ej, vi er ikke kommet til december 3. Nej, undskyld, 2022, det er rigtigt, det er mig, der lige er rød rundt, ja. Ja. 2022, og den anke er så til landsretten? Ja. Ja. Og den venter vi på, den bliver berammet, ikke også? Jamen, det bliver først berammet i næste år, får jeg så at vide, ikke? Ja, altså det kan vi jo ikke vide. Det er jo så landsretten, der er helt suverænt bestemmer, hvornår den bliver berammet. Det er klart, men jeg prøver bare at sige, at det har ikke noget med sagen at gøre, for det er jo ikke derfor, jeg er her. Altså, jeg skal jo ikke være indlagt på retspsykiatrisk afdeling, hvis jeg har anket en sag. Ej, du er så indlagt i henhold til den gamle dom, ikke? Præcis. Fra 2022 juli eller juni, jeg kan ikke lige huske... Ja. Og der kan jeg se, at vi har fået noget fra Region H, en udtalelse i hvert fald. Og jeg kan se, det er sikkert dem, der har sendt til din advokat, der hedder Claus Bonnet. Jeg ved ikke, hvem der har sendt hvad, men Kriminalforsorgen og lægen er blevet bedt om at tilsende nogle udtalelser til sagen. Det er rigtigt. Ja, og ja, det har statsadvokaten bedt om, ikke? Lige præcis. Og dem har vi sendt til din advokat, Claus Bonnet. Præcis. Og jeg spørger så statsadvokaten i sidste uge, om jeg kan få det her leveret til mig selv også, da jeg gerne vil gøre mig selv sådan både sådan mentalt og på alle måder sådan klar til mine argumenter i den her retssag. Ikke? Ja.
hvad er det, jeg skriver? Jeg siger til dig, at jeg kan se, at vi har skrevet en mail til dig. Jeg har ikke fået noget e-mail. I august. Hvilken adresse har I sendt den til? Nu skal jeg se, hvad hun har skrevet den til. Hun har skrevet den til en mail. Hun har svaret på den mail, som du har skrevet til os den 4. august. Nu skal jeg se, hvad den hedder. Den hedder... den ser... Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Det er min, ja. Jeg har ikke modtaget noget e-mail. Men er det så en e-mail, hvor hun siger, at det må jeg ikke, eller det må jeg? Hun har skrevet til dig, kære Sam, jeg har nu talt med vores jurist, og udtalelser kan ikke blive sendt direkte til dig. I stedet har jeg sendt dem til din advokat, Claus Bonnet, så I har mulighed for at gennemgå dem sammen. Præcis, men det betyder stadig, at hun siger, at jeg ikke må få dem personligt, ikke? Ja. Og det er så det, jeg spørger dig om. Hvorfor må jeg ikke det? Ja, det ved jeg ikke. Skal jeg bede hende om at ringe til dig, for jeg kender ikke. Altså, det ved jeg ikke, hvad de har talt om. Men er du jurist, eller er du sådan bare sagsbehandler, eller? Ja, men jeg vil helst tage dem, der har kigget på din sag. Jo, men det gør man i hele min verden, det her, ikke? At man hele tiden har nogen til at gøre noget, ikke? Og så er det bare hele tiden dem. Der må vel være nogle fælles retningslinjer for alle mennesker i det her danske land. Ja. Men... eller også må I redegøre med nogle retsplejelovgivninger, eller hvad der ellers jævnfører et eller andet, der siger, ja. Det må jeg ikke. Men nej, der er ikke nogen verserende sag i gang, hvad den her sag angår. Den er afsluttet. Så det er ikke fordi politiet under efterforskning, og de her dokumenter... Nej, det siger jeg heller ikke. Nej, men det siger min advokat så, ikke? Det siger min advokat så. At det er jo fordi, at retsplejeloven siger, at sådan nogle ting, politiet bruger i udtalelser i retssager, ikke må gives til tiltalte. Men jeg er jo ikke tiltalt. Ja. Nej, men det er du jo så i en anden sag, og der ligger man jo også noget til grund. Man lægger jo ikke den her udtalelse til grund for en fremtidig retssag. Ja. Det er derfor, jeg siger... Hvad var det, undskyld, hvad var det, du hed? Kan vi ringe til dig på et... Hvad var det, jeg fik... Det var Mette... Hvad hedder du mere end Mette? Jeg hedder Andersen. Mette Andersen, jo. Men altså, der er heller ikke... Altså, vi ringer og bliver ved med at retfærdiggøre noget, der ikke giver mening, eller hvad vi ringer om? I må gerne prøve at ringe til min bistandsværge og forklare det her. Ja. For til din bistandsværge, vil du hellere have det, at vi kontakter ham og forklarer? Det er en hende. I må godt prøve at ringe og forklare jeres tankeindhold i det her, hvorfor jeg ikke må få adgang til de her dokumenter, da jeg ikke mener, at det har noget at gøre med nogle fremtidige sager eller fortidige sager, men omhandler en ophævelse af en behandlingsdom, ikke? Ja. Det får jeg Tanja, som har skrevet til dig. Nu er det Tanja, altså glem lige Tanja, men det kan lige så godt være dig jo. Altså, kan I ikke bare holde lovgivningerne, nej, tænker jeg, ikke? Nej, det kan ikke være mig. Det kan ikke være dig? Den type sager, de bliver behandlet i en anden afdeling. Men det omhandler min ret til aktindsigt. Hvordan I ønsker at slå den ihjel ved at sige, det omhandler specifikt nogle lovovertrædelser eller politiefterforskninger. Det omhandler ikke noget. Nej, vi kommer nemlig ikke videre. Efter august 2023, jeg siger tak til statsadvokaten. Hej, hej.